Hallo så sammen, og i dag der spiller vi på Heldig PvP. Det er en server, hvor ham der MC Flækkeren, og der er min mate Don Jusos. What? Man kan skyde fra spawn. Nå. Jeg har lige downloadet en pack. Jeg kan virkelig godt lide den, for sværet det slår rigtig godt og sådan. Kom nu her. Der er min mate. Skal lige ind med guldet. Eller guldingot. Ja, den her server, jeg ved ikke hvor lang tid siden den er åben, men det er første dag jeg spiller på den. Og jeg er i gang med at spare op til Champions V-svær. Jeg har et rigtig lort svær lige nu. Det er sådan ekstra. Fedt. Nå, lad os tage den her vej. Godt så. Og jeg hedder Fisto. Ja. Det er mig, Fisto. Et Fisto MC. Jeg tænker egentlig bare, at vi skal flække nogle rovbananer og sådan. Og jeg kan til at slå min mate. Bare hvis der var et eller andet, hvor man ikke kan slå sin marker. Ja, jeg har 22 kills. Hvor mange er der? Hvorfor lukkede alle lige pludselig? Jeg fik at vide, at jeg var en hacker. Lige før var der 10 inde, og nu er der kun 4 eller sådan noget. Scheisse. Kom her. Nej, hvad pis. Scheisse. Jeg lægger lidt, når det er optager sådan. Mad. Okay, jeg går op, hvis jeg lige kan komme forbi ham der. Der var jeg rigtig hurtig. Der var jeg virkelig hurtig. Og packen hedder Hope Pack. Hvis I kan lide den, så kig i beskrivelsen. Hvis jeg selvfølgelig sætter den derind. Okay, jeg havde rimelig liv. Fix. Han var hurtig på benene. Sejt. Så er der også en dobbelt. Ja, du skal lige huske dit armor, ikke? Det er ham der er hurtigt på benene, tror jeg. Ja, det er ham. Okay. Jeg har 3,5 HP. Okay, jeg skynder mig bare ned med den her ender chesten, og så går jeg bare... Så skriver jeg bare slashbone, og så skal jeg have min Champions V-svær. Eller var det også ham, der var hurtigt på benene? Jeg kan ikke ramme ham. Fix that hacker mode. Fix nu det der hack, man. Jeg kan ikke engang ramme dig. Prøv lige at vente, jeg er tilbage lige om lidt. Så er jeg tilbage. Det var lidt af en heftig en. Hvordan kommer jeg op? Ham der hackeren der bliver ved med at komme og jage mig. Gå nu væk, hacker. Jeg er virkelig god til bue. Men ham der, han er virkelig dårlig til PvP, siden han er nødt til at bruge hack. Hvor din lille hacker? Din lille bitte hacker. Elsker du det ikke bare at være sådan en taber? Fix that hacker mode. Shit. Jeg er ved at dø. Jeg nåede op. Bare lige for at være lidt irriterende. Kom nu. Nå, men det er ret noob.
Jeg er ikke en noob. Det er noob. Han hacker. Jeg har det på week. Nå. Lad os nu bare gå ind og få mig det sharpness V-spær. Jeg kan ikke godt lide den måde, jeg ruller på S'et. Sharps. Okay, jeg flyder lidt i S'et. Okay, vi skal have nogle money, så køber vi det. Jeg kan lige prøve at vise jer det. Okay, 8. Sådan der. Og jeg har 925, og den koster 700. Er klar? Ja, I er klar. Yeah! Sådan der. Nu skal vi da bare ned og flække nogen. Okay, mit armor virker ud. Virkelig ript. Jeg tænker bare, at jeg bare går ned med kit PP. Så kan vi se mig lidt derfra. Jeg havde virkelig den name wheel. Kom ned. Og ikke dig, Sebbe. Ja, det der havde jeg lige på week. GG. Ja, det der har jeg på week. GG. Shit. Fix noget det der. Jeg hader virkelig hackers. Men jeg indrømmer selv, at jeg engang har været hacker, men ja, der var jeg også lidt mindre. Alle har på et eller andet tidspunkt været en hacker. Hvorfor har jeg kun 4 killstreaker? Jeg spiller endda tit. Okay, hvis... Ja. Jeg ved ikke, hvordan det er med for en diamond. Jeg har ikke fundet ud af det endnu. Shit. Nej, ved du hvad? Han er easy, ham der. Han er easy. Shit. Jeg håber virkelig ikke, jeg møder ham igen. Bare sådan den her vej, og så kommer han der med det der shift der. Og så kommer han bare og nakker mig. Jeg håber, at Iron gider at se den her video, så han... Fuck. Væk. Nej, ved du hvad? Vi flækker ham. Shit. Sibbet! Jeg burde hellere kalde ham Sibbet i stedet for Sebbe. Det er en hacker. Okay, jeg gider ikke gå efter hackeren. Han hacker bare, så ja. Vi nakker ham her, hvis jeg kan nå indhente ham. Hackeren har sikkert skadet meget af hans... Jeg skulle bare slå ham med fiskestangen. Easy. I'm in bad nu. Jeg kan ikke godt lide, der bare ingen, der kan nakke mig. Ud over ham der. Pis. Det er som om, man bare kan slå for lang afstand. Sebbe, din noob, du kan ikke klare dig uden hack. GG. Jeg håber, han gider at stoppe på et eller andet tidspunkt, for det er rimelig irriterende. Din mor. Min mor, ja. Min mor, ja. Hvad er der med hende? Selvom du nok aldrig har set hende, så er det ret mærkeligt, du spørger. Ja. Miner John. Skal han have flæk her? Han er prof. Han er god. Jeg har spillet PP lige siden jeg var en lille babe. Jeg er 12, eller var det 11, jeg kan ikke helt huske, hvor gammel jeg er. Sådan noget husker jeg ikke. Men jeg ved i hvert fald, hvad timer de nu? Oh my god, jeg hader virkelig hackers. Han
burde få sig et liv. Miner John. Hey, hvad så John? Skal vi ikke ud og have sådan en øl og sådan lidt? Nej, gå nu væk. Hvorfor timer I? Hvorfor timer I? Ja, din ven skal bare dø. Fik jeg lige større killstreak. Han er ret irriterende, men min far kom lige ind, så ja, det er ret noget. Han burde få så mange tæsk, burde han. Ej, den noob, så kommer han bare bagfra, ham der Seba der. Det er som om man bare kan skifte med PvE'er. Oh my god, fix det der. Jeg skal klare mig på egen hånd, og så skal de der to parti, mand. En prof, jeg vil indrømme, han er rigtig god, men ham der den anden der, han er bare en lort. Han kan ikke klare sig selv. Støt mig med at skrive ned i chatten, hvad I synes om hacker. Støt mig ved at skrive 1, 2, 3. Lad være, hvis der er skrive 3, 2, 1. Hvis I elsker hackers, og I selv er hacker, ja. Hvis I selv er hacker, og I godt kan lide det, så skriv 3, 2, 1. Hvis I hader hackers, og de bare skal forsvinde, så skriv 1 til 3 ned i beskrivelsen. Nej, okay, ikke beskrivelsen, kommentar. Ja. Hvis det her bare gad til en 1v1 mod mig. Seba, vil du 1 versus 1 uden hack? Håber han gider. Jeg synes ikke rigtigt, jeg skal stoppe nu, for jeg synes ikke rigtigt, jeg har optaget så lang tid. Der blev jeg lige stille. Det er mega kedeligt. Bare hvis den her, den var lidt mere kendt, så kunne det være virkelig funny. Væk. Jeg fik ham. Og så kommer han der Seba der. Uden hack skrev jeg hader virkelig Seba. Bare hvis han gad bare forsvinde en enkelt gang. Uden hack skrev jeg. Er han blind? Jeg tror nok han er 6,5 eller sådan noget. Ja, han er 6,5, det er tydeligt. Han kan ikke tåle at tabe det. Pisse, jeg døde alt for hurtigt. Det er ret pinligt. Nå. Okay, ja, nu flækker vi ham. Vi flækker ham. It's blurry. Min mau. Oh my god. Alle de hackers, de skal bare forsvinde. Det skal de bare. Jeg gider dem ikke. Sådan noget, de kan prøve at tage det med deres mor, og tænk, hvad de siger til det. Tænk, hvis hack kostede penge, så tror jeg nok ingen havde hack. Det ville jeg have gjort af ham, der har hoppet på noget hack. Endelig! Det er en tyk. Pis. Han har 13 goldlum, og jeg vil godt beholde dem i live. Bare der var et eller andet sted, hvor han kunne sælge med pp. Pis, nu kommer han. Hader ham. Er I klar på syge skills? Nej, så kommer han med. Oh my god. Han er i level 2, wow. Jeg er level 5. Og jeg kender en, der er level 22. Han spillede godt nok også lige siden den startede. Jeg startede kun i dag. Gå nu væk, Seba. Gå nu væk. PP uden hack, PP. Uden hack. Oh my god. Vil du 1 versus 1 uden hack? Tak. Godt. Hvis han har fået mere killstreak end mig, og jeg flækker ham. What? Hvad satan skete der der? Jeg røg bare sådan bag ham. Ej, hvor mærkeligt. Jeg skal bare have de golden. Mine gold ingots. Ja.
Hvad? Så har han bare brugt dem. Endelig! Selvfølgelig kun Dark Horse og mig tilbage. Dark Horse. Kommer. Du. I tænker sikkert, hvis det er Tommy Damway, er det sådan et skin, jeg selv har taget, men nej, det er det ikke. Det her skin har jeg selv lavet. Efter alle de skin, jeg har set, så tænkte jeg bare, lad mig prøve at lave mit egen skin. Jeg kan godt lide det der hvide hår, og så kan jeg også godt lide det sorte der. Og det der røde der, det tog mig lidt tid at lave. Altså sådan, jeg skiftede over på den ene rød, så tog jeg den der, og så over på den anden, sådan en anden rød, jeg lavede farve. Og det gjorde også med den hvide, og så har jeg så bare kopieret dem, og det har jeg gjort hele vejen rundt. Det der brune der har jeg også lavet. Jeg fjernede. Sejt. Okay, det var sådan et smiley, jeg havde lavet, fordi en af mine venner, der hedder Rasmus, elsker sådan nogle smiley'er under hovedet. Er der ikke en eller anden måde, jeg kan se det? Det var lige før, jeg kunne se det. Nej. Nå, Dark Horse, kommer du ikke ud? Jeg vil godt bevæge lidt. Dark Horse. Dark Horse, kommer du ud? Nå, men jeg synes ellers det var det for i dag. Ses.